Jamen, velkommen igen til programmet Enter Life, programmet, som handler om alt, hvad jeg synes og finder interessant. Det er selvfølgelig mest primært om læring, men det handler også om bøger, anmeldelser, vurdering af læremateriale, vurdering af film, spil til undervisning, hvad ved jeg. Den her serie her vil fokusere på læring. Mere præcis sådan fokusere på, hvordan forældre kan lære deres børn at lære at læse, i hvert fald forberede dem til det, i en meget, meget tidlig alder. Det er sådan set min påstand, at du kan starte, når de er helt små, og fortsætte så lang tid det går skole og bruger hjemme, næsten i princippet. Lige i dag vil jeg ikke gå så meget konkret ind i detaljer og vise og forklare direkte øvelser, som du kan lave med dine børn. Men jeg vil gøre rede for nogle mere generelle overvejelser om, hvordan du skal, kan man sige, møde dit barn i forhold til at lære barnet specifikt at læse. Der er nogle guidelines, som du hele tiden skal lige have i baghovedet, når du forholder dig til en læringssituation. For det kan jo godt være, at barnet ikke lige præcis er klar til de øvelser, jeg nogle gange tilbyder, eller hvad det er. Så forhold dig til de her guidelines her, og lyt til dem og støt dem, og få dem op helt om på ryggraden. Nå. Barnet er fra naturens side utrolig gode til at lære. Du bliver aldrig på noget tidspunkt bedre til at lære, end når du er et barn. Det går voldsomt stærkt. Og barnets første lærer, som de møder igennem deres liv, er naturligt nok deres forældre. Så de her to elementer, de her to stærke kræfter, vi har barn, som er, kan man sige, klar til at lære, bliver aldrig bedre til det, og vi har forældrene, der står ved siden af, som er forhåbentlig også klar til at lære barnet noget. Det er to store kræfter, som vi skal få til at arbejde sammen, og det vil mine øvelser gå meget stærkt ud på. Også de her generelle guidelines, jeg kommer med her, vil arbejde meget med at få de her to elementer til at spille sammen. Om at nå hen i mål, som jo er at lære barn at læse, eller lære barn alle mulige andre ting. Det så vi går rede for nu, det er, hvordan du simpelthen skaber en, kan man sige, nogle generelle guidelines til, hvordan du kan skabe en optimal læringssituation. Både det er meget vigtigt, som jeg har sagt, at have op på ryggraden, og hele tiden tænke over, når du prøver at lære din barn forskellige ting, om det er at læse, om det er at lægge tal sammen, eller hvad det er. Barnet er jo født til at lære, og det er en natur, som vi som forældre vi skal dyrke. Vi skal ikke forsøge at presse forskellige skemaer og øvelser, som vi mener er rigtig ned over barnet, hvis barnet ikke er klar til det. Barnet skal nok give udtryk for, om det er klar til det her, og hvornår det er klar til at lære. Husk nu, barn er den bedste elev, man overhovedet kan have. Det bliver aldrig bedre. De skal nok selv give udtryk for, når de er klar til at lære, så lyt til den stemme. Hvis det er så, at barn giver udtryk for, at det ikke er klar til at lære, så drop det. Men når barn er klar til at lære, når det gerne vil lære, når det gerne vil vise dig noget, så er det der, du skal være der. Det er den situation, man skal gribe som forældre, udnytte den optimalt. Det er der kan opstå rigtig god læring. De aktiviteter, du sætter i gang, de skal give mening. Det lyder meget banalt, men det er trods alt ret vigtigt. Når du sætter en aktivitet i gang, det kan være for eksempel øvelser med vennespil, hvad ved jeg, synge sange, hvad ved jeg, så er det vigtigt, at du lægger meget mærke til, om barnet nyder aktiviteten. Alle børn er forskellige, og nogle aktiviteter passer til nogle børn, og nogle passer ikke til andre. Og det her igen, vi skal lytte til barnets natur, vi skal lytte til, hvordan de lærer bedst, og det er det, vi skal udnytte. Så derfor skal du sørge for at tilpasse alle gode råd, også som jeg giver, alle gode råd, alle aktiviteter til det barn, du nogle gange har, og som du kender bedre end alle andre. Tilpas materiale til dem, så du ikke skaber læringssituationer, som ender i problemer og kaos. Den måde, du vurderer på, om barnet er i en optimal læringssituation, det vil sige, om barnet nyder den, om man er klar til at lære, den er sådan set relativt simpelt logisk. Hvis barn det skaber det, der hedder en flow-situation, det vil sige, hvis barn bliver fuldstændig opslugt af aktiviteten, så er det optimal og god læring. Så er det godt. Hvis barn reagerer med at give udtryk for, at jeg gider ikke det, trækker sig væk fra det, går og bliver distraheret af alle mulige andre ting, så er det udtryk for, at barnet er i hvert fald ikke lige klar lige nu. Måske er aktiviteten for højt faglig, for lav faglig. Måske er det bare ikke en aktivitet, som taler til den barns natur, fordi nogle børn de er gode til divergente, det vil sige, de er gode til at tænke store ting og lege kreative med, hvad ved jeg. Nogle børn er mere til det logiske. Så kan være, at aktiviteten ikke lige passer til barnets natur, eller til situationen, eller til bare på det bestemte tidspunkt af dagen. Lyt til det. Hvis læringen, aktiviteten du sætter i gang for at lære barnet at læse, skaber en flow-situation,
altså en situation, som skaber fordybelse, så er det godt. Så bliv ved. Udnyt det så langt tid du kan. Hvis det ikke sker, så drop det. Slap af og have tålmodighed. Det er også vigtigt, jeg har været lidt inde på det tidligere med hensyn til, at aktiviteterne skal give mening, men aktiviteterne skal også skal sikre en optimal frustration. Enhver aktivitet, man sætter i gang, om det er i klasseværelse eller hjemme, eller hvor det nu ellers kunne være, skal skabe optimal frustration. Optimal frustration er et fagterm, som nu skal jeg læse og huske, jeg tror nok det er fra Illeris. Hvis vi er helt præcis, men banalt nok lyder det til, eller betyder det, at den aktivitet, du skal sætte i gang, skal passe til barnets niveau. Og det lyder ikke så specielt kompliceret, men det er lidt mere kompliceret, end det umiddelbart lyder til. For eksempel, hvis dit barn er klar til at kravle, så skal du ikke lære barnet at gro. Det er det samme med læring. Altså, børn skal først lære at kravle, før de kan gå. Det vil sige, hvis barnet befinder sig på et niveau, hvor det ikke er klar til de her opgaver her, og så du giver dem en opgave, der er for svær, så skaber du en situation, som resulterer i frustration. Frustration er ikke godt. Det skaber, så begynder barnet måske at give udtryk for, at det er kedeligt, det er træls, det er mega nederen at læse osv., hvilket er enormt destruktivt, fordi så risikerer du at dræbe barnets naturlige lyst til at lære, hvilket jo kan have store dramatiske konsekvenser. Så det man skal gøre, det er, at man skal fokusere på, at de aktiviteter, man sætter i gang, det skaber en optimal frustration. Det vil sige, at barnet bliver frustreret. De skal knokle lidt for at få løst opgaven. Det er lidt hårdt, men det krydser ikke den grænse, hvor det går fra at være hårdt og spændende, til at være bare nederen og træls og blive en fiasko. Der er ikke nogen nemme måder at vurdere det her på, fordi det afhænger voldsomt meget af det barn, man har med at gøre. Om det er lærer, så har du en hel klasse, du skal tage hensyn til. Og forældrene er så lidt mere privilegerede, at de måske kun har et barn eller flere. Så det er lidt nemmere for jer. Men lyt til barnets stemme. Mærk barn, hvordan det har det. Hvis det er sådan, at aktiviteten er ved at overgå fra optimal frustration til frustration, stop og tag 2 skridt tilbage. Du må aldrig nå derover. Du risikerer som sagt at dræbe barnets naturlige lyst til at lære, hvilket vi skal undgå. Det andet sidste råd er, at man skal have tålmodighed. Det at lære børn at læse og andre ting er ikke noget, der bare lige kommer ud af en blå luft. Det er ikke sådan noget, du kan se et resultat på det fra den ene dag til den anden. Så du skal have tiltro til, at barnet vil gerne lære. Alle børn vil gerne lære. Det er den sti, de træder på. Og du skal tro på, at det er faktisk den sti, børn er på vej hen af. Det betyder også, at hvis du nu tænker, hold op, nu har jeg lige sat en aktivitet i gang, jeg lige tænker mig, at vi skulle for eksempel lege klappesang, hvad ved jeg, og barn gider ikke. Så skal du ikke lade det gå på af det, det er fint nok. Det er bare barn, der siger, jeg er ikke lige klar lige nu, men jeg er på vej derhen, hvor du også gerne vil have mig hen. Så stol på det. Husk det, og vær tålmodig og vedholdende, og stol på dit barn. Det sidste generelle guideline, som jeg gerne lige vil give til, hvordan du lærer dit barn at læse og lære andre forskellige ting, det er at rose. Du skal rose dit barn. Du skal vise entusiasme for det, dit barn gør. Og rose dem, når de opnår ting, der har en reel værdi. Det vil sige, du skal jo ikke skamrose dit barn. Det er der nogen, der misforstår lidt. Så skal de rose barnet for alt, hvad det gør. Nej. Det må man ikke. Så mister rosen sin værdi, fordi der bliver brugt for mange gange, så du er barnet, det er bare fake. Du skal rose barnet, når det faktisk virkelig gør en forskel. Når det virkelig faktisk viser og gør noget, som du sidder og tænker, det er sgu flot. Så husk at rose det. Det er meget vigtigt. Der er faktisk undersøgelser i USA, der tyder på, at en af de største årsager til negativ social arv, det vil sige, at børn ender i problemer, det er, at deres forældre, som højst sandsynligt normalt også kommer fra svære hjem, ikke roser deres børn nok. Det er en af de største primære årsager til, at børn har svært ved at klare sig i skolen, det er, at de ikke føler, at de er noget. De ikke har selvtilliden. Det er, at de ikke føler en succes, når de lærer noget. Og så er det svært at komme op af det hul og blive til noget. Så det er meget vigtigt, at du viser barnet, at du er begejstret for det, og de så bare sidder og mumler ord, som lyder lidt i nærheden. For eksempel, jeg har en datter på snart 2 år. Hun kan finde ud af at tælle, sådan, det mener hun selv i hvert fald. Hun kan sige 1, 2, 3, og så 2, 1, og så det er jo ikke konkret, hun tæller noget, men hun prøver. Og det er vigtigt at rose hende for det, fordi hun prøver at vise, at hun er dygtig til noget. Og det er altså ret positivt, og det skal man rose barnet for. Så hele tiden ros dem, når de gør noget, der har mening, når det giver mening, og når ros
kan man sige, opstår naturligt ud af situationen. Så lige, når det sker, så lige minde dig selv om, jeg skal huske at rose. Det er meget, meget vigtigt. Det var sådan de generelle guidelines, jeg har gået igennem for i dag. Som sagt, så vil der altid være en henvisning i beskrivelsen til kilden fra en bog, som jeg vil anbefale, som jeg selv har læst og vurderet til at være rigtig, rigtig god. Jeg vil da opfordre alle lærere, lærerstuderende og forældre til at låne sådan nogle bøger, eller bare købe dem måske, læse i dem, eller i hvert fald se mit show her, for at sikre, at deres børn kommer til at læse godt. Fordi det er enormt vigtigt, og hvis man lægger lidt mærke til den politiske verden, så vil man også lægge mærke til, at politikerne er meget fokuseret på, at børn skal læse godt, og de skal gå i gang i børnehaven og det hele. Det er ikke noget, jeg som personligt opfordrer til, men det er ikke noget, jeg kan gøre så meget ved lige her nu. Så min hjælp til jer på mange måder er, at hvordan I sætter i gang i læreprocessen med at læse så tidligt som muligt på en fed måde, så jeres barn ikke oplever problemer, når de får smidt alle de der test i hovedet og så videre, fordi det er der ikke noget fedt i. Jeg håber, I nyt showet. Som sagt var det meget generelt i dag. Jeg vil blive meget mere konkret i det næste afsnit, hvor jeg vil give konkrete bud på øvelser, hvordan man kan skabe læringsmateriale, og hvad er det egentlig, det kræver sig en god læser, hvad er det, en god læser skal være god til. Det er sådan nogle ting, jeg kommer ind på i det næste afsnit. Jeg håber, I har nyt det, og jeg håber, I kommer tilbage. Så tak for i dag. Hej.